Dag, jeg er Flemming Jakobsen fra Danmark-Online.dk. Det er lige en kommentar til især TV2-nyhedernes manglende form for journalistik og deres opdatering på de forhold, der eksisterer i Danmark. I går fredag aften kl. 19, der havde de en historie om en dreng, der havde brækket arm to steder, og som havde været på skadestuen to gange, hvor der var nogle læger, som ikke havde tilset ham ordentligt, eller undersøgt ham ordentligt, og de sendte ham hjem med en brækket arm. Nyhedsoplæseren skulle så med at sige, at sagen indklagede til patientklagenævnet. Problemet for TV2-nyhederne er bare, at den 1. januar 2011, der skiftede patientklagenævnet navn til patientombuddet. Det er bare endnu et eksempel på, hvor dårlig journalistik, der blev lavet herhjemme, og især på TV2-nyhederne. For eksempel så mangler jeg nyheden om, at SF's medlemmer af EU-parlamentet stemmer for store dele af Europagten. Og det vil at mærke en forordning, som vil kunne diktere, hvordan finansloven skal være indrettet i Folketinget. Og det er, hvis EU-kommissionen synes, at der er nogle ting, som Danmark skal rette op på, for eksempel førtidspension, for eksempel efterløn, eller andre ting, som EU-kommissionen synes, som egentlig ikke burde være i dansk anlæggende mere, men af hensyn til euroen. Euroen, det er jo den, som SF hævder, at de er imod, men vi kan jo se i praksis, at de arbejder for, at euroen skal bestå, når der er to medlemmer fra SF i EU-parlamentet, som stemmer for europagten. En anden ting, som jeg mangler, det er, at beskæftigelsesminister Inger Støjberg faktisk arbejder på, at den statsrefusion, som er forudbetalt i øjeblikket for førtidspension til kommunerne, at den skal ophæves med virkning fra 2013. Og det betyder, at kommunerne faktisk er ude i at lave yderligere besparelser, fordi de penge, som kommunen skal lægge ud, dem skal de finde andre steder. Og hvis det så yderligere skal gå et halvt år, så vil det kræve yderligere besparelser, og så kan man bruge, og så vil regeringen, den nuværende regering, det vil man så bruge det som påskud for at lave yderligere stramninger inden for socialområdet og reelt afskaffe det og indføre en minimalstat. Men det er jo i hvert fald en ting, som jeg også mangler. En anden ting, som jeg synes mangler, det var, at det har været fremme i Ekstrabladet, at CIA faktisk kendte til planerne om, at World Trade Center den 11. september 2001 skulle angribes. Og det er sådan nogle ting, sådan nogle væsentlige historier, som jeg ikke synes kommer frem i TV2-nyhederne eller i andre toneangivende medier herhjemme. De historier, som jeg nævnte her, kan du finde i links i tilknytning til den her video eller på danmark-online.dk. Tak fordi I lyttede med, og fortsat god dag. Tag jer sammen, TV2.